YouTube. Hej. Sorry, vi vil gerne lige tale om Minecraft. Ja, det vil vi gerne. Ej, jeg tager lige helium fra. Hvorfor? Hvorfor ikke? Okay, sådan. Ja. Hej. Hej. Ja, vi viser en ny Jeg siger det! Vi viser en ny Minecraft-server. Jeg siger. Okay, så fortæl hvis du gerne vil sige det. Vi skal vise en ny Minecraft server. Op på Minecraft.com er IP'en. Så du får... I får lige mig. I får mig. I får Philip. Hej. Ja, den her server. Den er fucking fed. Kan jo sige, hvad man kan på den. Ja, man kan... det er faktisk lang tid siden, jeg spillede på den. Så jeg bliver lige nødt til at gå ind og tjekke. Kan du lige sige, hvad serveradressen er? Jo, op på Minecraft.com. Ja, det er IP'en. Og så viser jeg, vi der. Jeg tror, det vil lægge lige nu. Vi er Ja. på min... Det er bare. Den er... Nå, hey Simon, rykker du? Hey Simon, er så ryk? Se, der er alt muligt. Sejt skin! Ja? Nå, bare gå ud. Jeg kunne godt lide, hvis det var i blok. Det kan jeg så ikke lidt om det. Nå, ja, det var det. Så... Farvel. Farvel.